Vi er jo mange, der har lidt for meget på sidebenene, og nogle af os har også alt for meget, og har prøvet stort set alt for at slippe af med de ekstra kilo. En af vores seere fortalte os om en ny behandling, som skulle være ret effektiv. Her på klinikken, der behandler vi naturligvis både mænd og kvinder, men særligt hos mændene, så er der en tendens til, at fedtet sætter sig på maven, hvor en del af det desværre også sidder inde blandt de indre organer. Og det er særligt det fedt, der øger risikoen for det, vi sådan kalder livsstilssygdomme, forhøjet blodtryk, diabetes, hjertekarsygdom. Så måske i særlig grad mændene opnår også en sundhedsgevinst ved at få et vægttab. Vi startede klinikken her for cirka 3 år siden, særligt for at give et tilbud til den her meget store gruppe, som lider af overvægt, og hvor det er et sundhedsproblem, men hvor de måske ikke har en størrelse, hvor en fedmeoperation er relevant, eller ikke ønsker en fedmeoperation, og hvor de måske heller ikke altid får den hjælp, som de har behov for ved egen læge. Mange kommer her og fortæller, at de har fået at vide, at der ikke rigtig er noget, der virker, at de måske bare skal spise lidt mindre, dyrke lidt mere motion. Mens det basalt set er rigtigt, at man bare skal spise lidt mindre, dyrke noget mere motion, jamen så er tingene meget mere komplicerede end som så, og statistikken taler klart imod, at det lykkes. Så til den store gruppe, som på nuværende tidspunkt er tabt lidt i systemet, der har vi så, synes vi selv, et rigtig godt tilbud. Vi startede klinikken op primært som en ballonklinik, hvor vi lagde maveballoner, som fylder i maven og giver mæthedsfornemmelse. Den behandling er vi gået helt væk fra. Vi mener, vi har et langt bedre tilbud med den medicinske behandling, der er tilgængelig nu. Behandlingen består typisk af et stik en gang om ugen. Når man har vendt sig til det, så tager det cirka 2 minutter. Medicinen begrænser ens appetit væsentligt, og uden man egentlig føler, man lider af et afsavn, jamen så spiser man mindre. Man springer måske anden portion over, man springer det mellemsnak over, man ellers ville have taget, og lige så stille, jamen så taber man sig i vægt. Det lyder måske næsten for godt til at være sandt, men der er stærk videnskabelig dokumentation for, at det virker. Og vores erfaringer her i klinikken er også meget positive, og langt, langt hovedparten af vores klienter er yderst tilfredse med behandlingen og opnår store og flotte vægttab. De fleste medicinske behandlinger har ofte bivirkninger. Jeppe Skov fortalte, at der kunne forekomme kvalme, forstoppelse, tynd mave eller træthed. Men ofte er det blot forbigående. Vi har i cirka en måned fulgt 2 personer, der netop er startet på behandlingen, og de har ikke haft bivirkninger, og har på denne måned tabt henholdsvis 5 og 7 kilo, uden at have følt afsavn, fortæller de.